Da jeg var lille i hvert fald, jeg var meget sådan genert og indadvendt. Og der var det ligesom, så kom man til træning, og man blev lidt overset, når man ikke er en af dem, der larmer og er mest frembrusende. Og det var hårdt nogle gange, fordi man så ikke havde nogen ligesom så simpelt som bare at slå ind med, eller man havde ikke lige, når ja, trænerne sagde, finde sammen to og to, så vidste man ikke, hvem man skulle gå til. Og det har været svært, fordi man har følt sig efterladt og alene og ensom. Nogle af mine venner og veninder, de er ligesom kommet for sent til træning bevidst, for ikke at skulle stå i den her situation med at skulle finde en og slå ind med i de første par minutter og lige lave de her øvelser med. Jeg har også oplevet, at jeg har følt mig lidt overset eller sådan nedprioriteret, fordi vi på mit hold har fået nogle yngre og nogle andre spillere ind på holdet. Vi har haft lidt miskommunikation fra starten af. Vi følte ikke, at vi blev hørt, at vi blev spurgt, om det var okay, der kom nye spillere til holdet. Så derfor tror jeg på forhånd, uden det havde noget med de nye spillere at gøre, at vi var sådan lidt ekskluderende over for dem. Og det havde jo intet med dem at gøre, men det ved de jo ikke. Så har man måske glædet dem, kom lige så godt ind på holdet, og så er det bygget sig op, og så har de ikke blevet en lige så stor del af fællesskabet. Og det har i hvert fald skabt ret dårlige trivsel, tror jeg. Jeg har en ting, jeg har oplevet, som ikke har været så rart, nemlig noget med forskelsbehandling, hvor en af vores trænere kun har givet at fokusere på de gode. Dem, som var bare lidt dårligere end de andre, de måtte ligesom ikke rigtigt være med. Han snakkede kun med dem om deres spil, og fokuserede kun på dem, hvor vi andre i den anden ende ikke havde det så sjovt. Vi spillede egentlig lidt for os selv, som om vi ikke var en del af holdet. Så vi blev egentlig sat udenfor af træneren. Så det, der gjorde ved holdet, det var, at vi blev mere splittet. Det endte med, at kun de gode, de ville spille med hinanden. Fordi hvis de spillede med os, så ville de ligesom også blive holdt udenfor. Jeg var ved de dårlige hold. Så ville kun prioritere de gode. Og det gjorde ligesom, at holdet blev delt op. Hvor der så har været nogen i sidste ende, også mig selv, som ikke har haft lyst til at komme til træning.